I går var der kalas hos os. Det var en værre dag. Så jeg kan hverken lægge sammen eller trække fra. Det rasler i mit hoved, når jeg laver denne her. Og tungen i min hals er som et stykke viskelær. Og der blev heller ikke tid at smøre skolemad. For mor sov for længe, og min far var ligeglad. For de er nemlig ved at gifte i 25 år. Så der blev rigtig leget indianer i går. Vi vågnede klokken 4, så var der musik i gården. De spillede det så skønt og følte sig på håren. Der fatter åbne vinduet, fat den store kaktus ned. Og ramte bassonisten, det er en skalle sikkelsmed. Så inviterede far musikken på et lille glas. Mens mor lavede morgenkaffe i sin byamas. Og far postede akavit i deres kaffetår. Så der blev rigtig leje indianere i går. Og der kom telegrammer på den store højtidsdag. Der kom en pels til mor, som far havde købt på afbedraget. Musikken blev til frokost, og der kom flere og flere. Og så var fatter allerede ved at få en fjer. Han gaflede alle hakkebøfferne med sikker hånd. Og han og cykelsmeden sad og spillede badminton. Og smeden tabte gaflen i min mors ene lår. Så der blev rigtig leget indianer i går. Vi havde fire flinke koner til at lave mad. Den ene af dem tabte vores store stegefad. Og fiskestegekrøven, den havde ingen rigtig stil. For saltet, som de grøssede den med, det var persil. Og der var ingen rødkål, for sæsonen var forbi. De brugte vildkålshuder med hænderpulver i. Så der var stærk trafik i vores lille korridor. Ja, der blev rigtig lavet indianer i går. Så var der dueflyvning fra altanen. Det var spy. På anden sal sprang sikkelsmeden ned med paraply. Og hen ad natten, så blev tante Laura også bims. Hun gik på hænder lige til hun faldt ned fra vores gesims. Men der var ikke nogen af gæsterne, der ville hjem. Så hente politiet hele bort til klokken 5. Og næste uge, så skal far skilles fra min mor. For der blev rigtig meget indianer i går. Så blev der leget noget, som de kaldte gemmeleg. De voksne, de skulle skiftes til at gå og gemme sig. Og fatter fandt de ikke før klokken, den var 1. Han gemte sig på pult og kammeret med frøken Smidt. Så fik de flyversjuser, og så røg champagnerne. Så blev de alle sammen mørkeblå i kranierne. Og onkel bankede piven ud i tante Lauras hår. Ja, der blev rigtig leje, inden jeg anhørte går.